Hej, mit navn er Jasmin. Jeg går i første Ø på HTX Sukkertoppen, og i dag skal jeg redegøre for begrebet arbejdsmarkedspolitik. Jeg skal undersøge, hvordan henholdsvis industriens nylige overenskomst samt en forøget pensionsalder vil påvirke det danske arbejdsmarked. Herefter skal jeg vurdere, hvilke konsekvenser ændringerne vil have for den danske økonomi og den danske konkurrenceevne. Til sidst skal jeg diskutere fordelene og ulemperne ved en generelt forhøjet pensionsalder. Arbejdsmarkedspolitik har til formål at sikre en bedre overenskomst mellem udbud og efterspørgsel på arbejdskraft. Det vil altså sige, at regeringen vil forsøge at undgå strukturarbejdsløshed, der skyldes af forskellige grunde, såsom geografiske forskydninger eller at arbejdspladser eller erhverv forsvinder ud af landet. De vil altså forsøge at undgå flaskehalsproblemer, hvor der er så stor mangel på kvalificeret arbejdskraft inden for et begrænset erhverv, at der er risiko for alt for store lønstigninger. Regeringen kan derfor gøre brug af fokus på aktivering og stramning af rådighedsregler, ændring af dagpengeregler osv. En forøget pensionsalder vil desuden påvirke det danske samfund på den måde, at for nogle arbejdspladser vil det være et kæmpe gavn at have erfarne medarbejdere, der har været der siden start, men på andre arbejdspladser vil det være en kæmpe ulempe, fordi man simpelthen ikke vil kunne yde præcis det samme som en 68-årig, som man kunne som 30-årig. Dette vil altså betyde, at halvdelen af befolkningen vil tage det som en fordel, hvor den anden halvdel vil tage det som en ulempe. Og det kan vi jo egentlig ikke rigtig bruge til noget. Nogle konsekvenser ændringerne vil have for den danske økonomi, vil umiddelbart være, at jo højere pensionsalderen er, jo færre nye bliver ansatte. Det vil altså sige, at de nye unge mennesker, der er klar til at komme ud på arbejdsmarkedet, de vil ikke kunne have muligheden for det, da der ikke er plads grundet de ældre ansatte, der endnu ikke er blevet fyret. Men samtidig kan man også diskutere, om det er det værd at fyre en erfaren medarbejder, selvom personen er gammel, for at få en ny ind, der ikke lige så meget forstand har, som den person, der har været der i længst tid. Den danske konkurrenceevne vil dog blive mere svag, altså på den måde, at du ikke har lige så meget liv i dig som en gammel. Når du er gammel, har du måske ikke lige så meget liv i dig, som en ung og ny, frisk person nu måske vil have. Du kan have svært ved at overbevise andre om noget, når du er gammel, fordi mange mennesker vil have nye ting, nyt stof og ny eftertanke. I så fald vil en forhøjet pensionsalder have til fordel at fjerne det omdiskuterede hængekøjeproblem. Og hvis man ikke ved, hvad det er, så begrebet her har altså fået det navn efter formen på den graf, der viser udviklingen i de offentlige finanser efter 2020, mener det var. Og på grafer giver det altså en bue, som ironisk nok ligner en hængekøje, da de små generationer afløser de store generationer på arbejdsmarkedet. Og i bilaget her, der lå der den her figur 1, og det er simpelthen, hvordan den forventede officielle pensionsalder vil se ud i 2040. Den her er vist for mænd, men i Danmark, der har mænd og kvinder samme folkepensionsalder, hvilket de nok også vil have i 2040. Så den her graf er gældende. Men dog kun i Danmark. Der er lige nogle enkelte lande, der ikke er gældende. Men der kan man jo bare se, at pensionsalderen er helt oppe i 70 år. Og så kan man jo diskutere, om det er reelt, fordi der er jo nogle arbejdspladser, man ikke kan arbejde så meget. Altså hvis du er ung og frisk,
hvis du er frisk som gammel, og ikke har nogen problemer, så kan du jo sagtens arbejde. Men der er jo også mange, størstedelen, de har jo rygskader, eller knæskader, eller hvilken som helst skade, og så har de ikke muligheden for at arbejde lige så meget, eller lige så effektivt, som de har kunnet. Og derfor kan man diskutere, om det er en fordel for dem. Selvom det selvfølgelig er en kæmpe fordel for advokaterne, som bare skal sidde og snakke for deres sag. De har jo kæmpe erfaring, og de skal ikke lave andet end at snakke og skrive under på en masse papirer. Derfor er der både fordele og ulemper ved det. Måske skulle man indføre en regel ud fra hver arbejdsplads, hvornår det er, man skal gå på pension, i stedet for at alle skal gå på pension på samme tid. Det vil være en mulig løsning i hvert fald. Tak.